Hallo alle sammen, og velkommen til en ny video her på kanalen, hvor jeg i dag sidder inde på Hypixel. Og der er jeg ikke så ofte inde alene, men jeg tænkte, det er et nyt år, der skal ske noget nyt. Og derfor tænkte jeg, at jeg skulle prøve at spille nogle af de nye spil, der var herinde. Eller nogle af de spil, jeg ikke rigtig har fået spillet herinde, fordi det er jo ofte sådan, at når jeg kommer ind på den her server, så sidder jeg sammen med en anden gut, og så ved vi allerede godt, hvad det er, vi nogenlunde gerne vil spille. Og så spiller vi typisk det samme, og det samme, og det samme, og det samme. Men der er jo sindssygt mange game mode på den der server inde under alle de forskellige kategorier. Så jeg tænkte, at vi kunne prøve det forskellige i dag. Og jeg skal da være ærlig, at jeg havde mest lyst til at trykke på den der TNT-ting. Så jeg ved ikke, om det er gode minigames det her. Men så kan vi jo prøve at spille dem. Og hvis der er de dårlige, så kan jeg jo prøve nogle af de andre. Og så må vi se, hvad den her video kommer til at blive. Lidt af alle mulige forskellige. Men jeg tænker dog, at vi starter ud med noget, vi sådan semi-kender. Ikke noget TNT-run. Og en af de mest udfordrende ting ved det her game mode, der er sådan to. Der er virkelig vildt udfordrende. Et, det lægger altid sindssygt starten, fordi der er så mange spillere, der løber rundt på gravel og opdaterer det her noget, og det TNT falder ned. Så de første, jamen 20 sekunder, der gælder det bare om 100% overliv og ikke dø til ham stenmanden, og ikke dø til ham den grønne fyr der, eller ham den lille dag. Og så bare lige løbe lidt i sin egen verden, så man lige kommer ud af alle de andres laghelvede. Og så ting nummer to, der er voldsomt irriterende, det er, at der er sådan nogle upgrades, og jeg har ingen upgrades. Så man kan få sådan nogle upgrades, så man har flere af sådan nogle dobbelthop i løbet af spillet, og man kan sikkert også få alt muligt andet. Jeg så, der var nogen, der kastede potion og sådan noget på et tidspunkt, da jeg spillede det. Så det er ret voldsomt. Men det gælder bare lige om lige at bare løbe her for sig selv. Bare lige hygge. Skal vi prøve at se, om vi kan speede ham der. Kom så, gold. Fald herned. Nej, det gør ikke. Okay, vi løber efter ham. Prøv, vi går efter ham der. Fald ned. Vi skal passe på, at vi ikke selv bliver gået efter en af de andre. Men det er heller ikke altid godt, fordi nu er jeg på den øverste etage sammen med, jeg vil skyde på, der er fem andre eller sådan et andet, ikke? Så jeg gider kigge, for jeg er bange for, at jeg selv falder ned. Der er cirka en 4-5 andre, tror jeg. Men problemet er bare, at nogle af dem, der er kommet ned på de nedre lag, så har de fjernet alle mulige blocks dernede, så når det er, at jeg på et tidspunkt falder ned, så er der bare risiko for, at jeg bare dumper ned igennem det hele. Så det er aldrig en rigtig god strategi at blive heroppe. Det kan også godt være en god strategi at bare falde ned til den nederste dag til at starte med. Det er da også det risiko, fordi så har man kun et liv, ikke? Altså, når jeg er heroppe, så har jeg faktisk den etage, jeg er på lige nu. Og så vil jeg skyde på dig en 2-3 etager ned under mig. Du skal gå væk, din store dinosaur, altså. Okay, men vi er stadig 3 oppe på det øverste lag, og der er så få blocks tilbage. Fik jeg ham der ned? Nej, det gør ikke. Han får mig ned. Nej, det gør han ikke. Ja, det skal han simpelthen ikke. Nu hopper jeg. Nu hopper vi den her vej. Ej, der er ikke mange blocks tilbage, altså. Det er det rene parkour, det her. Oh, der er en faldt ned. Og det gør jeg også. No! Og så kan I se, så falder jeg 2 lag ned, ikke? Det er... Så der kan det godt være, at det er næsten bare bedre at bare planlægge, hvor der man vil falde ned. Så man kigger ned på laget nedenunder og tænker, der er mange blocks i den her del af banen, så falder jeg ned lige her. Det er nok smartere. Men hey, så smart er jeg ikke. Men jeg er til gengæld smart nok til at være den anden sidste, der er tilbage på det lag her. Jeg har faldet ned. Okay, jeg skal lade færd med sidst ned. Altså, hvorfor er det, jeg... tænker så mig selv på det med. Nå, okay. Men vi er nede på den nederste dag nu, så vi har kun det her liv. Og jeg er mod 2 andre. Ej, lad mig lige vinde, ikke? Lad mig lige vinde, fordi det her det kommer ikke være til at være sådan en video, hvor jeg spiller det samme game mode om og om igen. Og selvom jeg kan bare mærke, at hvis jeg taber det her, så har jeg lyst til at vinde, og så har jeg lyst til at prøve igen. Men sådan kommer det ikke til at være, så lad mig lige vinde det på første hook, ikke? Det kunne være, hvor så lækkert. Okay, jeg skal prøve at se, om jeg kan komme hen til ham, fordi der er ikke noget for mig herhenne. Oh, nej! Det var dårligt. Jeg kom oven i købet også kun lige i top 5. Jeg troede kun, der var 2 tilbage, men altså, well, der var åbenbart mange flere. Men vi prøver bare det her i stedet for PvP run, som, altså hvis det er, hvad jeg tror, det er, så tror jeg bare, at det er TNT run, hvor man rent faktisk skal skubbe til hinanden. Hvilket, det fatter jeg ikke, hvorfor jeg kan spille sammen med nogle af de andre, fordi det virker sjovere end PvP run, hvis det bare lægger en lille bitte smule mindre, og man bare kan gå under og skubbe hinanden i Void, så virker det jo mega fedt, lige indtil man selv dør, fordi så rager man voldsomt. Okay, ham der, han går bare og skubber allerede, ikke? Ej, det her tror jeg virkelig kunne være sjovt at spille sammen med andre folk, hvis det er ikke godt. Nu prøver vi. 5, 4, 3, 2, 1, Ikke lige så meget hype for det her, som... Okay, vi har et svært alt muligt. What? Okay, så vi har bare fuld armor. Wait. Ikke allerede. Nej. Jeg glemmer ikke, at jeg skal løbe også samtidig. Okay. Det virker som om folk er meget mere hype for PP, end jeg lige er. Men så kom. Så fald der ned. Hvad ved du? Så løber du nok ikke hen mod mig næste gang. Man skal dog. Det farlige ved det her, det er, at jeg godt kan lide sådan at PP og sådan næsten at stå stille-agtigt på det punkt, hvor der man står snor. Det skal man ikke her. Man skal huske at løbe og slå samtidig. Så det kan godt være, at man bare skal lave den her, hvor man bare giver den fuld gas.
og så bare spammer der ud af, ikke? Sådan, så hvis der er, at de kan indhente ham der, hvilket det kan godt blive en lille smule risky, for der er ikke så mange blocks at hoppe på. Åh, nu er han bag mig. Så kom. Så falder vi så begge to ned. Det er så uheldigt. Ej, det der skal vi lige have et spil mere af. Okay, jeg ved ikke helt. Der var nogle af de andre, der stod her lige til start, men det kan godt være, det er en god idé. Lige at give den gas fra start af. Så man lige får det første slag ind, så man ikke falder lige så hurtigt ned. Jeg falder jo sindssygt hurtigt ned på det første level. Ellers så skal man måske bare løbe til at starte med. Bare være lige en lille bangbox. Bare lige løbe herinde i hjørnet. Åh, ham der, han står og svæver. Det er Hex. Det er Hex, der har spottet det her. Ej, lad mig lige ramme ham her. Ej, jeg skal da være med at tage min box foran mig. Fald nu ned, han tog min box. Jeg faldt helt ned. Jeg er så dårlig til at lande, når det er, at... når det er, jeg er ved at falde. Der er, min damage control, den er bare ikke eksisterende. Altså, jeg falder bare helt ned. Ham der, når det er ham, der stod stille i luften før, han nækker bare voldsomt. Ham tror du godt, vi kan nakke, når han nækker så meget. Okay, bare hvis vi nu lige... Hvad? Der er en der efter mig. Så kom da. Var det også ham, vi nakkede før, det tror jeg faktisk, det var. Hvor vi begge to faldt ned. En er faldet ned der. Okay, der er tre herovre. Dem prøver vi lige at hunt stille og roligt. Okay, den ene er lidt den vej. Jeg tror, han kommer bag mig lige om lidt. Men nu prøver jeg lige... han faldt selv ned. Det er karma for at prøve at slå andre mennesker. Jeg ved ikke, hvad jeg tænker på det. Jeg tænker, jeg kunne hoppe ud på dem der, men den går han jo selvfølgelig på. Ja, det er lige et spil mere, det der. Og det her, det bliver det sidste. Så nu gælder det lige om at vinde. Øj, vent i faderen, den der på en skinner. Hvor en masse ansigt rundt omkring. Men jeg føler også, at mit navn er forkert. Jeg hedder God Jul lige nu. Jeg har ikke lige fået nikket mig til noget andet. Det skal jeg lige have gjort, fordi jeg kan jo ikke gå og hedde God Jul på nuværende tidspunkt. Det er jo derfor, det hele går galt, altså. Det jo har jo været jul for længe siden. Oj, ham der fik vi lige, ikke? Sådan der. Og det var også fedt, at jeg lige overlevede det der til at starte med, hvor jeg næsten løb ind i en blindgyde. Og nu har jeg bare hele det her for mig selv. Hvilket, det er ikke særlig mange blocks, men jeg kan godt lige overleve lidt her, tror jeg. Det var farligt, det der. Hvis jeg kan cutte ham af der, jeg tror ikke, han kan komme ud. Han er fanget. Men det er jeg også. Nej, jo, det er. Men jeg kan hoppe herned. Aha, se, der var min landing lidt bedre, ikke? Der havde jeg lige planlagt. Nu falder jeg sikkert ned. Hvor skal jeg så hoppe ned? I stedet for bare at lade mig falde. Nej, hvor er det smart. Og nu er jeg den eneste på den her etage. Nu kan jeg bare lige stå og hygge. Og så lige høre på, at de andre står hinanden ud dernede. Der er stadig 7 spillere i live. Hvilket? Top 7. Det er jo ikke dumt, men jeg tror... Jeg prøver lidt at gå efter en top 3, ikke? Der er faktisk en her. Så skal vi lige gå efter ham. Jeg skulle nok bare spille mit eget spil, bare stået og hygget nede i min egen ende, men... Nu tænkte jeg, nu skulle vi lige være lige... Der skulle ske noget action, ikke? Jeg ved ikke godt, hvad falder ned nu. Hvor kan jeg hoppe ned her? Jeg kan hoppe herned. En redning. Det kan så være fuldkommen lige meget, for nu rører jeg herned, og nu... Jeg tror, jeg er fanget herhenne. Nej, jeg kan godt måske godt lige... Og så... Ned i den anden ende. Der er ikke mange blocks ned på nederste etage, kan jeg lige se. God, det bliver risky. Mange der er to i live. Sådan, top 2. Det er en sikker vinder hver gang det her. Jeg tror faktisk, han er over mig, han ikke det? Hvis han er under mig, så kunne jeg bare hoppe ned i hovedet på ham, og så bare slå ham. Jeg blev sendt ud til at falde ned der, det var dumt. Okay, please, han lige falder ned snart. Det var der ingen grund til at gøre det der. Det var simpelthen dårligt. Jeg tror, jeg var lidt for fokuseret på, at jeg gerne snart ville kigge op på ham og prøve at se, hvor han var henne af. Og så misser jeg simpelthen det mest simple hop nogensinde. Det er forfærdeligt. Men det der tror jeg måske godt kunne være meget sjovt at spille sammen med andre folk, ikke? Så PvP-run, den holder vi altså lige i mente. Så er der Boastbleef. Det er sådan noget, det lyder sikkert meget grineren, men på en server som Hypixel, jeg siger det bare, jeg tror ikke, det kommer til at fungere. Fordi hver eneste gang, jeg spiller herinde, og jeg skal bruge en bue, jamen altså, den virker bare ikke, den bue der. Man trækker den tilbage, man slipper pilen, og så flyver den absolut ingen steder. Men nu skal vi prøve at se her, om vi ikke kan få det til at virke. Så I 24 andre der, I kommer til at dø med min bue nu. Spørgsmålet er bare, om det er sikkert en flame bue, vi har, ikke? Og jeg kan sikkert ikke skyde de andre. Så jeg ved ikke, om det er smartest at prøve at skyde så mange som muligt ned. Eller om det er smartest bare at hoppe rundt og så bare håbe på, at man ikke bliver skudt ned. Ja, for det er ret svært at sådan snipe andre mennesker. Man kan selvfølgelig godt smadre ned ad banen, men man skal bare heller ikke stå for stille for lang tid. Jeg tror man skal kaste eller lave de der sådan små tøsede pileskud, hvor det er sådan lige foran en. Ham der. Jeg er lige ved at snipe ham, altså. Det var svært lige at sådan få den ind under dem. Ham der. Nej, fik den ikke. Ramte i blokken. Kom nu. Ja. Nej, han er nået at flytte sig. Og jeg var lige ved selv at hoppe ind i det hul, jeg havde skabt. Det må bare ikke ske. Jeg skal simpelthen ikke lige komme til at dræbe mig selv. Ham der har jeg. Stå stille. Jeg skal også bare passe på, at jeg ikke selv står for stille en lang tid, når der lige står og trækker buen her. Ham der overstår altså lidt stille lidt for mange gange. Og der er kun et lag her.
Så man har kun et liv, og er med at gøre. Det kan jeg til gengæld godt lide. Så man ikke bare kan lade sig falde ned, og så bare gå og hygge. Okay, ham over ham har vi. Han hopper... Ah, jeg tror, han hoppede den vej der. Han hopper der. Det er jo overhovedet ikke det, han ser, jeg ramte, synes jeg. Men jeg er lige ved at være der. Okay, jeg tror, man nu prøver jeg lige at blive stående her, og lige stå og hygge. Og lige bare skyde lidt forskelligt, bare sådan, så vi fjerner en hel masse blocks. Og så må jeg lige bevæge mig. Ja, fordi nu begynder ham der at skyde efter mig. Så jeg tror måske, det er det, der er planen. Bare finde sig et nyt sted. Lige stå og hygge lidt. Fjerne nogle blocks. Kan jeg få et kill? Lad mig lige få et kill. Nej, jeg er så tæt på, og så sker det alligevel. Ui. Også det der med, at man kan ramme to stykker TNT med et skud, altså. Ui, ham der faldt ned. Ja, hvad? Der ved jeg simpelthen ikke, hvad der sker. Der er åbenbart en, der rammer. Er det på vej ned, han lige flikker op og rammer mig? Eller var der bare en, der gik efter mig, som jeg ikke lige så? Det var det irriterende. Nå, hvad kom jeg på? Jeg kom nummer 4. Okay, det prøver vi altså lige en gang til. Jeg kom selvfølgelig nummer 5, ikke? Når der er 4 tilbage, når jeg er død, så betyder det nok, at jeg var den 5. i liv. Nå. Men denne her gang, der kommer jeg til at være den sidste. Det gør jeg nok ikke. Men jeg kommer nok til at være den What? Der er en, der hacker. Der er simpelthen en, der hacker. Eller er det sådan noget amok mode, det her? Nej, det er det ikke. Der var bare en What? Det var voldsomt. Simple hint. Men det er ikke ens betydende med, selvom det er han måske. Det kan også godt være, det er sådan ting, man kan købe, og man bare lige kan spam arrows til at starte med. Men selv hvis det er, at han bare kan skyde sindssygt mange arrows på en gang, så er det ikke sikkert, at han vinder jo. Fordi han skal jo også selv holde sig lige. Og det kan godt være, han er blevet spist af en af de andre. Okay, denne gang, der er banen dog lidt større. Jeg tror, der er lidt flere mennesker, men der var i den arena før. Hvor ham her har jeg? Nej, hvordan får jeg ikke det? Han står simpelthen stille. Jeg skyder på blokken lige under ham. Og alligevel så flytter han sig bare ingen steder. Lad mig nu lige få et kill her. Så er det lige meget mere, jeg vinder. Jeg skal bare have et kill. Der er mange mennesker her. Det var lige ved at gå galt. Nå, okay, han dobbelthoppede ham der. Han var lige ved at komme op dernede fra. Tænkte lige, er det hacks? Flyver han op igen? Det gjorde han ikke. Okay, jeg skal til at flytte mig. Jeg troede ellers lige, jeg havde ham der, men det var kun tæt på. Jeg tror, der er en efter mig lige nu. Okay, så det gælder om at hoppe sådan der, hvor der er så mange forskellige TNT-blokke, sådan, så man ikke kun løber på en enkelt række, men sådan, så er der lidt forskelligt. Så selv hvis der lige rammer en af dem, så kan jeg nok godt blive på kanten mellem to blocks, og så stadig overleve. Ham her har jeg. Der har jeg mit første kill. Nej, det har jeg ikke. Slet ikke. Det var det tæt på. Ham her. Så står der stille nok. Og dig står nu stille. Ham derovre. Ham der. Han er min. Rammer bare direkte. Jeg fik chok. Vi er kun 5 i live. Okay. Så 5. Lige så godt som sidst. Men jeg vil gerne gøre det bedre. Hvordan er det, jeg ikke får ham der? Han står bare stille i 10 sekunder. Og så... Min skud er slet ikke indstillet til det her. Men ham derovre, han er altså virkelig langsom. Men det kan godt være, det ikke er ham, vi skal gå efter så, fordi så er der sikkert en af de andre. What? Jeg nakkede lige under hende der, faldt hun ikke ned? Jeg tør ikke engang kigge, men vi er kun 4 lige, så det er godt, hvad hun gjorde det. Ham med armen. Oh god, nu er det ski. Der kommer jeg til at løbe på de der smalle steder. Så står der stille, så... Ham den grønne der, han er så farlig, tror jeg. Jeg tror, han er min største konkurrent, fordi ham den anden, han står stille sådan lidt i ny og næ. Hende der pigen derovre, jeg tror ikke, hun er lige så farlig, som ham her er. Så det er ham her, der er min største konkurrent. Han skal bare ned. Vi er to, der går efter ham. Han falder ned. Sådan. Og ham der. Close boy, jeg lige havde ham. Han kommer hen til mig. Det skal jeg lade være med. Du skal blive der. Du skal... Han skulle blive der. Det gjorde han ikke. Men det er så 3 placering. Det er stadig okay. Det her tror jeg er så meget sjovt at spille med andre mennesker. Og husk, at vi kan stadig lave de der private games. Så vi jo i princippet bare kunne join 6 mand. Og så bare lave vores egen private lobby. Og så tror jeg, det ville være det sjovere at spille. Ja. Men det er faktisk også et meget godt game mode. Så er der TNT-tag, og det tror jeg, jeg har spillet en gang før. Ellers har jeg set andre folk spille. Jeg tror, det er sådan ligesom fangeleg. Det er bare det, der er flest folk, der spiller herinde, så det er det, der er mest populært. Men jeg tror så gengæld ikke, det er lige så sjovt at spille alene, så jeg kan godt lige prøve at tage et spil. Men det kan godt være, at jeg lige klipper noget af det herfra, fordi jeg tror bare, at det er sådan en helt normal fangeleg. Det er måske meget sjovt at spille med andre mennesker. Jeg ved det ikke helt. Jeg er den. Okay, så jeg skal fange en anden. Og hvis der er ikke når at fange en anden inden et vist stykke tid, eller sådan noget, så tror jeg, jeg springer luften. Men nu fik jeg ham der. Og så gælder... Han kan tage mig igen. Jeg tager ham. Hvorfor kan jeg ikke tage ham igen? Hvad? Hvordan kan han bare komme direkte hen og tage mig igen? Og så kan jeg ikke... Kan jeg ikke tage ham nu? Jo, sådan der. Han kan bare give mig den igen med det samme. Hvad, dommer? Jeg synes, der skulle være en eller anden kæmpe cooldown, jo. Ellers skulle man jo bare stå og nakke hinanden. Sådan der. Jeg har ham. Og nu skal han lade være med at gå efter mig igen. Det gider jeg simpelthen ikke være en del af.
Jeg gider den ikke. Jeg vil ikke være ham, der er den. Okay, men den eksploderer om 12 sekunder. Og jeg sidder fast i alt det her. Det er et klassisk Hypixel, vil jeg bare sige. Og så bliver jeg jo taget af ham der igen, ikke? Så tager den igen. Det er mest bare mig og ham, der står og giver den til hinanden. Okay, ham der, han prøver at gemme sig, når han var den. Ellers, kunne man ikke lave et skin, hvor man bare har et TNT på hovedet, så ligner det, man er den? Det føler jeg er min masterplan. Det kommer jeg til at gøre. Hvis jeg spiller med andre mennesker med det her, så er det helt klart min masterplan. Men jeg ved ikke, om det er fordi, jeg løber i de her wheatfields, eller om det er serveren, der bare gør, at jeg rubberbander uendelig meget. Og det er da voldsomt irriterende. Hvorfor eksploderede den ikke? Den eksploderede 30 sekunder. Nu eksploderer den igen om 40 sekunder. Er de døde? Det ved jeg ikke. Der er stadig 18 spillere i live, så det virker ikke, som der er nogen, der er døde af det. Okay, man kan selvfølgelig se, det ham derovre, han er den, ikke? Og han har både et rødt navn, men han har også et TNT i hånden. Okay, så det er på den måde, man sådan kan se nemt, hvem der er. Okay, det gælder lige om at holde sig væk fra dem, der er det. Og det er faktisk egentlig rimelig nemt. Man skal bare lige finde sig et spot, hvor der er sådan en rimelig god udsigt. Sådan ligesom her. Og så lige snart der kommer en, så kan jeg det jo enten i den retning eller den retning. Og så er jeg sådan mere eller mindre good to go. Men der eksploderer den igen. Nå, okay, hver eneste gang den eksploderer, så er der sikkert en, der dør, og så er det en ny, der bliver den. Fordi der blev jeg den lige, hvor jeg bare stod stille. Okay, så det gælder ikke altid om at finde et godt spot, fordi nu er jeg sikkert for langt væk til, at jeg lige kunne fange nogen. Det var jeg sikkert alligevel, men... please. Hvis han går efter mig igen, han kan fange mig så nemt. Ja, det kunne han. Nej. Der er 25 sekunder. Og vi går begge to efter den samme. Det er farligt, det her. Der er ham der igen. Han er seriøst den eneste, jeg har fanget til, han giver mig den tilbage med det samme. Hvad? Dommer, så kom. Det skal simpelthen ikke. Det skal være løgn, det her. Der er 10 sekunder til. Det skal simpelthen være løgn. Den server her. Oj, der giver den lige væk. Pisse, giv den tilbage. Han sprang i luften. Kalkuleret, altså. Så nu er vi 9 spillere tilbage. Okay, det er faktisk ikke helt så kedeligt, som jeg lige havde regnet med. Jeg troede, det skulle være virkelig, virkelig nødvendigt. Jeg blev det igen. Jeg skal lade være med at blive den hele tiden. Jeg synes virkelig, det er unfair. Hvorfor skal jeg hele tiden starte med ham, der er den, altså? Det er ikke fedt, men jeg har til gengæld hele 32 sekunder. Okay, der er ham der igen. Så tag den, du er den. Og jeg løber bare her. Og vi ikke være den. Han er ikke efter mig, sådan. Okay, 10 sekunder til den eksploderer, og jeg tror ikke, jeg er i farezonen. Der er vist ikke nogen rundt omkring mig. Det her er mit go-to. Men der er speedboost her. Ja, tak. Giv mig. Sådan der. Jeg synes ikke, jeg løber meget hurtigt over. Nej, jeg tror den ikke måske. Jeg synes heller ikke, jeg løber meget hurtigt overhovedet. Giv mig. Speedboost. Hvad skete der? Vi blev tippet tilbage. Åbenbart. Nå, jeg synes ikke, jeg tog den der speedboost. Det kan godt være, at det kun er sådan en, man kan tage, når man er 18. Hvad ved jeg. Anyway, jeg blev den ikke der, så det er perfekt. Så skal jeg bare lige overleve i 20 sekunder mere. Og så er vi kun 5 spillere tilbage. 3, 2, 1. Boom. Så er vi kun 5 spillere. Er det mig, der bliver den igen? Det er det sikkert. Det er, jeg har så dårligt held i det her. Dog, den står bare på 0 sekunder. Den explosion der. Nej, det er mig, der blev den. Ja, selvfølgelig var det det. Men jeg er nødt lige at give den videre. Okay, så man blev bare tippet tilbage til start. Det er meget smart, for ellers så kan man bare stå og gemme sig et andet sted. Til gengæld, jeg kan ikke lide det her map med, at man sidder fast i det her. Jeg er overbevist om, at det er det her underlag, der gør, at man rubberbander. Så jeg har brug for et helt lige map, hvor man ikke kan gå og gemme sig i det høje græs. 3, 2, 1. Ja da! 4 spillere tilbage. Okay, er det mig, der bliver den? Det er lidt ligegyldigt, man skal bare være klar til bare at rushe et eller andet sted hen, fordi vi bliver tippet samme sted hen. Og så hvis der er, rusher sådan lidt til venstre, for der hvor der vi er. Jeg er nødt til at blive taget den dog. Okay. Det er risky det her, men... What? Hvordan? Sådan der. Nej, what? Sådan der. Du skal holde væk. Jeg er rubberbaner. Dårlig server. Kæmpe dårlig server. Jeg fik ham. Okay, jeg tror, jeg fik ham med sådan rimelig godt skridt. Nej, what? Synes jeg hader den her server. Jeg er død. Kæft noget lort. Det der tror jeg, det skulle være et sjovt game mode. Men det er forfærdeligt. Jeg gider ikke spille det på den her server, altså. Det lægger den for meget til. Det sidste game mode her i TNT, det er Wizard, og det har jeg prøvet at spille, og det er ikke sådan, jeg synes ikke, det er super fedt. Så vi prøver at tage noget andet, og jeg tænkte, vi kunne prøve at tage en omgang Build Battle, fordi vi var jo herinde og spillede sammen med Crux, og der er det der bygger get, hvilket det er super, super griner, og det skal vi helt klart spille med nogle af de andre. Men der er også noget, gæstebillede, Pro Mode hedder det, hvilket, det er jo nok ikke lige mig, der er det pro, men jeg tænker, vi kan prøve det,
Og jeg har ikke rigtig prøvet. Jeg prøvede lige hurtigt med Crux, fordi vi skulle lige se, om det var spændende. Man kan kun spille soloplay i det. Men det er sådan et debut battle, hvor man har lidt længere tid. Og så er der, man har nogle tools til rådighed. Så noget af det, vi har efterspurgt i, jeg ved ikke, hvor lang tid. Det har man rent faktisk til rådighed. Så man kan lave små, wordedit-agtige ting. Og jamen altså, problemet er bare, jeg ved ikke helt, hvordan det fungerer. Men man kan sådan kopiere og paste sine byggerier. Og man kan lidt forskelligt. Så lad os prøve at se her, hvad det er, vi skal stemme på. Vi skal stemme på... Og jeg er egentlig lidt ligeglad, hvad det bliver. Fantasy måske. Det er måske sådan et meget fedt tema, når det er, vi sådan har alle mulige tools til rådighed. Så kan vi bygge sådan et... ja, det blev det også. Så kan vi bygge... Vi har 10 minutter, ikke? Så kan vi bygge... Jeg tænker... Vi skal i hvert fald ændre gulvet til en eller anden... Jeg tror... Venni, har vi de nye blocks med? Hvad er det, de hedder? De hedder... Concrete. Har vi concrete? Jeg har det i min menu, men spørgsmålet er, om vi har det inde i spillet, fordi serveren sikkert ikke... Nej, det kan vi ikke. Vi er ikke opdateret til det. Har vi terracotta? Nej, den er heller ikke opdateret. Jo. Okay, den er opdateret med clay. Det har den lavet hele tiden. Jeg er idiot. Okay, men hvad skal vi have gulvet til at være? Det tænker jeg, det skulle være en blanding mellem de her to, ikke? Spørgsmålet er, om man kan det. Så nu kan vi lige prøve at gøre den helt grøn til at starte med. Og så skal vi prøve at se, hvad har vi af forskellige tools, pro tools herinde. Vi har... Nej, okay, der var ikke rigtig lige det, jeg gerne ville have. Og nu brugte jeg lige et minut på at stå og kigge på det. Jeg tænkte, at jeg gerne ville have sådan lidt, ligesom der er i Worded, så er der sådan en tool, hvor der man kan bruge 50% af noget og 50% af noget andet. Og det tænkte jeg, det kunne være meget fedt at have for gulvet, men det tror jeg ikke rigtigt. Okay, så spørgsmålet er, om det er lige så avanceret, som jeg lidt havde håbet på, det var. Det tror jeg ikke, det er. Og jeg tror ikke, jeg kommer til at vinde den her, fordi nu får jeg ikke bygget særlig meget. Okay, det kan være. Jeg tror, jeg tager den i den her runde som bare sådan en, det er bare sådan en læringsrunde for mig. Så prøver jeg bare at sidde og lege med toolsene, og så kan vi lige tage en runde bagefter, hvor jeg lige prøver at bruge de teknikker, jeg har lært. Så tror jeg, der er styr på det, men jeg ved ikke rigtig, jeg tror ikke, man kan gøre så meget, som jeg lige havde håbet på. Det der med, at jeg snakkede om, at man bare kunne bygge en fjerdedel af det, altså rotere det og paste og sådan noget. Jeg tror ikke, man kan, for jeg tror ikke, man kan rotere det. Man kan godt paste, så man kan godt, hvis der man bygger et eller andet, så bare bygge det mange gange. Så kan vi bygge en park, det er måske meget fedt. Fordi så kan vi gøre, til at starte med, der kan vi lige passere noget græs. Og der var også et andet tool, jeg synes, der var ret brugbart. Men vi kan lige passere noget græs. Og så kan vi måske lige tage de her tools igen. Så det tool, jeg tænker, vi godt kunne bruge, det var den her. Den er ret god. Så vi kan bare, det er det, man skal bruge til bare vælge koordinaterne. Og så skal vi bruge denne her. Den er også meget rar. Fordi så kan vi nemlig, hvis der vi tænker, vi skal bygge en park, og inde i den park, der skal være en sø, så kan vi gøre sådan der er det første koordinat, og så derhen til, vi måske gerne have vores sø til at være. Så kan vi bruge denne her satan, fed region, og så putte vand ind i, og whoopsie, så er der vand. Og så skal vi selvfølgelig lige gøre den sådan lidt mere organisk, ikke? Men sådan noget den her stien, whoopsie. Så det er ikke helt dumt. Og en anden ting, vi så kan, det er, hvis der vi bygger, det kan faktisk være, det er et ret godt tema det her, til at vi kan illustrere det her. For hvis der vi bygger et træ lige om lidt, og vi har god tid, vi har hele 9 minutter, så der kan jeg lige bygge et custom træ. Ja, det var ikke, altså, det er jo ikke noget fancy, men bare et eller andet custom træ. Og så kan jeg bare kopiere det og placere det alle mulige steder rundt omkring i parken, hvis der jeg kan finde ud af det. Nu må vi så lige prøve at se. Hvis der vi giver det skud, så skal vi nok bruge, jeg tænker noget oak og nogle leaves. Det kan være, skal vi bare bruge oak leaves? Det kan vi godt, vi kan godt have brugt nogle af de andre. Og så kan vi gøre sådan noget af den her sten. Så et custom træ, og det kan også være, vi lige gerne vil bruge noget fence. Det ser meget pænt ud, når folk gør det. Jeg er jo ikke en helt stor custom tree builder, men sådan noget i den her stil måske. Og så går det sådan lidt ud, der er lidt nogle grene. Sådan der. Jeg kender ikke grenerne for, hvordan de skal se ud jo. Men sådan noget her. Og så sådan. Og så bare give den en masse blade på, ikke? Fordi lige nu ser det sådan lidt skaldet ud og lidt... Ja, det er ikke. Det er jo ikke en syn for guder det her, men det kommer det til at blive. Bare roligt. Og dog. Altså, det er ikke grimt det her, men jeg ved ikke... Jeg ved ikke, om der er nok blade, og der er blade på de rigtige steder og sådan noget, til det giver mening. Men nu har jeg bare placeret sådan et træ. Nu er der også bare lidt eksempler for at vise, hvordan det her virker, ikke? Men så kæmpe stort træ sådan her. Whoopty. Og så måske lige gøre... Lad os snakke lidt om med lidt med... Sådan der. Sådan der måske. Og så lige placere sådan et fence rundt omkring sådan der. Ja, så er det ikke meget fint ud. Jo, det tror jeg. Så skal vi... så kan vi lige bruge dem her til at illustrere, hvordan... vi gør det. Plejer at være meget fint her, da man lige bruger Worded-it nemlig. Så vi har en blok der, og vi har en blok. Det er lige for at sikre for, at man lige får hele træet med inden for den ramme, der man vælger. Så tror vi, hvis vi tager den her blok her, siger Bubti, det er det ene koordinat. Og det her nede, det er det andet koordinat. Så kan jeg bruge mit tool herinde til at kopiere den.
og vi skal bruge det her paste tool også. Så skal vi gøre. Sådan her, bare trykker copy. Super. Og så kan vi gå... jeg tror bare herhen, og så bare klik på den blok. Jeg vil lige prøve. Det kan være, vi skal have det her undo tool parat, fordi en eller anden siger mig, at jeg nok ikke rammer den i første hook. Hvis det vi bare gøre sådan her. Ja, ja, så er der tre derhen. Okay, så der kommer til at være ret meget til venstre og bag ved blokken, vi placerer. Sådan der. Kommer til at være udsøgen. Nej, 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 nej. Det er meget fint. Og så måske lige et ekstra tre. Så kommer nok til at være derovre, så jeg placerer det her. Sådan der. Det er så til udgangspunkt i den her blok herovre, så det kan godt være, at den skulle have været lidt tættere på træet, ikke? Men så hvis ikke ser, at vi har fået det hele med. Og så kan vi placere et her, og det tror jeg heller ikke kommer til at være i søen. Nope. Og hvis der vi så gerne vil have fjernet en af dem, så kunne vi selvfølgelig bare undo dem. Og så gælder det lige om at gå rundt lige at fjerne dem her også. Og se, så får vi stille nogle meget fine pakker. Vi har stadig hele 5 minutter tilbage til lige at designe den her, som vi gerne vil have den. Så hvad skal vi have i en park? Jeg ved ikke, om det er, om den er så parkagtig, den jeg har lavet lige nu. Men jeg tænker noget bone meal. Ja, selvfølgelig. Den skal vi huske lige at placere her til sidst. Det er sådan en meget god løsning. Måske en, vi kan bruge den her... Nej, det er nok ikke smart. Jeg tænker, vi kunne bruge den der koordinatselektor til at lave sådan en form for bjerg. Men det, jo, vi er godt. Skal vi gøre det? Bare for det lulst. Nu har vi de her tools, så vi kan godt lige prøve at lege med dem. Okay, så tænker jeg, at det skal være lavet af sten, ikke? Så skal vi gøre sådan noget herhen fra. Whoopty. Og så hele vejen op til her omkring eller sådan et eller andet. Skal vi se. Whoopty. Ej, det var positivt. Nå, sådan der. Og... nu kan jeg ikke huske, hvad jeg var klikket på. Sådan der. Nej, det var ben. Og det var en. Sådan der. Og så fylder vi den lige med sten. Whoopty. Så er der en kasse, ikke? Så har vi lidt at lege med. Det ved jeg ikke, om det var den smarteste måde at gøre det på det her. Men så tænker jeg, at vi kunne lave et vandfald. Og med sådan et bjergeagtigt vandfald. Well. Ja, det kan godt være, det var dumt det der. Men nu prøver jeg lige at se, om jeg kan redde det. Altså, jeg kunne sikkert godt have bygget det her pænere, nu når jeg har haft det i 10 minutter. Hvis det var, jeg overhovedet ikke havde brugt det her. Måde det lidt nedagtigt ned. Men, altså nu tænker jeg bare, nu er det på, ikke? Og det kan godt være her til at starte med. Der er det måske smartere at bare bruge den gamle metode. Men på et eller andet tidspunkt, når man lige lærer at bruge det, og ikke bare vil bruge det, bare for at bruge det. Men, så tror jeg, det kan være ret brugbart. Fordi det der med bare at fylde et stort område, det var så rigtig brugbart. Så man gør det hurtigt. Og det her med, at man kan lave rigtig store strukturer og kopiere dem og sådan noget, det kan også godt være brugbart. Med det at gøre med træerne, synes jeg var meget brugbart. Men... ja, det der, det er måske ikke det smarteste, jeg nogensinde har lavet. Men hey, nu er der et vandfald herhenne, og der er en kæmpe stor sådan stenstruktur. Og det ligner, jeg har brugt mega meget tid på det, og det har jeg faktisk også. Men det kunne jeg have lavet rigtig hurtigt, hvis jeg nu havde været sindssygt smart. Men jeg tror ikke, jeg kommer til at vinde, og hvorfor kommer jeg ikke til at vinde? Jeg mangler nok nogle træer for at gøre det her til en park, og jeg mangler måske nogle stier. Og der havde det været fedt, hvis det var, vi havde vurderet det, for så kunne man bare ændre nogle af bloksene, kunne man bare gå og tegne med sin sti, hvor man gerne vil have den. Det kan vi dog ikke rigtigt. Men vi kan godt lige bare plante nogle flere træer. Og så mander vi nok et eller andet ind i søen. Lad os tage en, hvis jeg tager en båd eller sådan et eller andet, ikke? Og så måske en mand, der står og fisker. Ja. Det skulle nok have været en bådbro eller sådan et eller andet også, men... ja. Okay. Det er ikke det pæneste, det her nogensinde. Skal vi lige se, om jeg kunne nu plante nogle træer rundt omkring? Bare så der også var lidt normale træer. Ja, okay. Det kommer ikke til at vinde det her. Og slet ikke, når jeg har brugt hele 10 minutter på det. Men I kan godt se ideen, ikke? Det er meget sjovt at sidde og lege med. Det kunne være federe, hvis det var to personer, man rent faktisk kunne være. Fordi jeg spiller ikke så tit build battle, hvor jeg spiller alene. Men det kunne godt være sådan noget, man gjorde på en stream eller sådan noget engang. Jeg skal også have min 100k stream på et tidspunkt. Der kunne det godt være, at vi kunne spille på spiller det her. Så bare lave en private lobby med alle mulige folk. Og der. Okay, det blev ikke grimt, men det er bare heller ikke noget ekstraordinært eller specielt eller noget. Det er det her dog heller ikke. Der er blevet lavet med Guardians, og der er blevet baseret en... helvedes masse bloks, og ej, det er en super pooper det her, vi er faktisk ude i. Der starter vi ikke godt ud. Det kan også godt være, at de andre bare sidder og leger med det her jo. Det ved man jo heller aldrig, om de rent faktisk har fået bygget noget. Genialt! Ja. Okay, det er måske også meget fint, sådan en form for legeplads. Men igen, der er blevet brugt 10 minutter på det her, ikke? Jeg kan simpelthen ikke give det særlig gode karakter. Fordi jeg er endnu mere kritisk, end jeg kommer til at være i det normale. Og selvom jeg selvfølgelig godt ved, at folk har siddet og leget lidt med de her plugins. Men der er slet ikke blevet brugt noget her jo. Altså, der er jo ikke blevet. Hvor er dit råd til dit gen? Okay, det er dog meget pænt. Vi har en lille å, vi har parken. Jeg kan ikke så godt lide, at det er concrete, det er lavet af. Men den er vel ok. Den er bedre end de andre. Det er selvfølgelig også... det er jo lav bare, de andre har sat, what, skinner her på. Men, hey, det er bedre end de andre, ikke? Så det er en ok. Jeg kunne se, hvad det var.
Så er der min park. Den er også ok. Der kan man, man kan se, hvad det er, men det er heller ikke noget specielt. Der skulle have været noget på bjerget, og lige et træ deroppe, og lige en bænk et sted, og selvfølgelig en god idé, og nogle stier, og alt muligt hyggeligt skulle der have været. Men hey, det ved jeg ikke. Så er der den næste. Den er heller ikke dum. Der har vi træ, vi har en gynge, vi har en lille, bitte sø hernede, eller dam, eller hvad der skal være. Men der mangler lidt sådan, der skulle bare have været plantet nogle træer rundt om, så det ikke havde været så bart, ikke, synes jeg. Ja, præcis. Der mangler lidt. Det er lige lidt for kedeligt. Så er der den her. Den er... Ja, der er en bro. Jeg er jo nede i broen. Men ellers er den også bare sådan rimelig meget de andre, ikke? Jeg tror, der bliver... Jeg kommer til at give mange OK'er, men omvendt, det er også svært, fordi... Bygge en park. Hvordan kan du bygge en park, der bare er legendary? Så skal nok lige passe med, der kommer ind lige om lidt, der er det, men altså... Ikke det bedste tema i hele verden. En gynge, eller gyngestativ. Vi har et tårn. Og så har vi en sandkasse. Ej, der mangler lidt. Der er for meget bummel. Der skulle være nogle flere træer, synes jeg. Vi skal bruge nogle træer. Der er så til gengæld træ ovenpå. Ja, hvad er det? Nej, nej. Nej, jeg tror, havde han ikke placeret det der dumme træting med træet ovenpå, og havde han bare lavet noget rundt omkring den fontæne der, så havde han nok givet lidt bedre, men... Ja, det var ikke lige mig. Den her park, den er til gengæld mærkelig. Jeg skulle til at sige noget positivt om den, men den er også lidt... Og så har jeg fået der begravet her i en kirkegård. Okay, det er sådan lidt en blanding. Så kan man lige være, man mister til, er det gyngen, eller skal man hen og sørge over døde mennesker? Det her er måske ikke dumt. Det er sådan lidt uhyggeligt, ikke? Måske vel... Ja, okay, jeg giver den ok, men jeg tror alligevel, jeg synes, det vil passe bedre til sådan noget Halloween-tema-agtigt noget, end en decideret park. Altså, så har det brand i og med... Det er ikke, det er ikke så hyggeligt. Jeg vil gerne have en hyggelig park. Oh, legendary! Rainer, det var noget fra himlen. Okay. Det var... Der var nogen, der var lidt uenige med det, jeg sagde i hvert fald. Ja, det der, det er en pooper. Altså, det er sikkert en rigtig hyggelig park, at man så lige kan få lystelsespark rundt og lege med forskellige rutsjebaner. Men, man selv vælger, om man vil lave eller vand. Legendary, hvad? Okay, der er en, der hygger sig lidt med stemmerne. Okay, den er vand. Jeg kommer nummer 4. Sådan er det jo. Okay, det er noget nyt, vi kan vote på, hvordan filmet har været. Jeg synes, det har været, det er en 2'er, den der. Jeg kunne ikke så godt lide det her tema. Det, lad være med at give mig det igen. Det er puha, jeg skal ikke have en park engang til. Nå. Anyway, jeg synes det, trods alt, at det var fedt. Der var så nogle game modes, vi kan spille med nogle af de andre. Jeg ved ikke, Bed Battle. Det her, det er nok mere sådan noget stream halløj med hygge, tror jeg. End det som sådan er video, det egner sig til. Men TNT... hvad var det, det hed? PvP run, hed det? Det der, hvor man skulle slå hinanden ud. Det tror jeg kunne være meget sjovt at spille sammen med andre mennesker. Og så det der boss beef kunne også være meget sjovt, hvis det var sådan en private lobby. Så det kunne godt være, at vi skulle kigge lidt mere på det. Og ellers så kan det jo være, at jeg laver sådan en video her igen på et tidspunkt, fordi der er mange forskellige game modes herinde. Det er bare nogle af de der lobbyer, ikke? Hvor man bare med der spil. Det er jo egentlig mærkeligt. Jeg troede faktisk Skywars var det, der var mest populært herinde, men der er sindssygt mange, der sidder og spiller Bed Wars. Nå. Er der nogle spil, du godt kunne tænke dig at se mig spille, enten herinde eller et andet sted, jamen så skriv ned i kommentarerne, og så kan det være, at jeg tjekker det ud. Og hvis det er godt, jamen så kan det da være, at jeg hiver nogle af de andre med, og siger, vi skal spille det her, det bliver så genialt. Og hvis der er nogen, I gerne vil se mig spille, de jeg spiller sammen med, jamen så skal jeg også skrive ned i kommentarerne. Og ellers, så må jeg bare have en fantastisk god dag. Giv jer det rigtig godt. Farvel.